Aarhus Universitets fornemmeste pligt er at bidrage til samfundets udvikling. Det gør vi på mange måder. Vi forsker os til nye erkendelser, vi udvikler nye teknologier, og vi deler vores viden. Men vores absolut største bidrag til samfundet er altså de studerende, som vi hvert år sender ud i verden. Derfor har Aarhus Universitet siden 2008 udnævnt en æresalumne ved årsfesten. Hans Kongelige Højhed, Kronprins Frederik, var den første, og sidste år modtog læge Anne Thomasen prisen. I dele af Thailand er det en årlig tradition at opsende flyvende lanterner. Her kan man se tusindvis af lamper lyse op på nattehimlen. Hvert af dem som et symbol på håb for fremtiden. Vores håb for fremtiden er vores studerende. Som alumner bidrager de hver især til at sprede lys i samfundet, og vi er stolte af dem alle. Men nogle af dem lyser lidt klarere end andre. Nogle af dem bidrager på så enestående vis til samfundet, at den særlige hæder er helt på sin plads. Dette års æresalumne er bestemt ingen undtagelse. Han er et levende bevis på, at man godt kan gøre en forskel på global plan, selvom man har fødderne solidt plantet i den jyske muld. Dette års æresalumne begyndte på ingeniøruddannelserne i 1967. Det var en krævende tid, og der blev tærpet teori til langt ud på de sene nattetimer på arbejdsværelset. Men hans baggrund som maskinarbejder gav ham nu en god ballast. Igennem hele sin karriere har netop samspillet mellem det praktiske og det teoretiske spillet en stor rolle for årets æresalumne. På samme måde som hans jyske hjemstavn har udgjort et solidt udgangspunkt for hans globale virke, så har ingeniørfaget været det stabile omdrejningspunkt i hans daglige arbejde. Selv som leder af en virksomhed, der med tiden blev verdens største i sin branche med 18.000 medarbejdere i 55 lande, der har årets æresalumne hele tiden været fagligt nysgerrig. Altid i tæt kontakt med produktionen og med store personlige aftryk på produktudviklingen. Forankret i kerneværdier som bæredygtighed og social bevidsthed har årets æresalumne udviklet den virksomhed, der er blandt de største i Danmarks historie. En hårdt arbejdende studerende og en sindig verdensborger, årets Aarhus Universitets æresalumne 2017, er Niels Due Jensen. Må jeg bede hr. Niels Due Jensen om at træde frem? Hjertet tillykke med det. Jamen, der er jo kun et at sige. Kære æresalumne, ordet er deres. Jeg er bestyrelsesformand. Jeg er rektor. Jeg er gæster her ved årsmødet. Lad mig starte med at sige, at jeg er overvældet i dag og meget berørt. Tak for den store ære og hæder at være årets æres alumne ved Aarhus Universitet. Det er ikke enhver beskåret, så det er jeg dybt taknemmelig for, og jeg er meget stolt over det. Nogle af jer kan måske se, at jeg endnu ikke er helt rask efter en svær sygdomsperiode, der har varet nu et år. Men jeg håber, I vil bære over med mig i dag, og jeg kan også sige til jer, at jeg synes, jeg er i bedring, og det glæder i hvert fald mig selv.
Se, jeg er så privilegeret, at jeg hele mit liv har fået lov at beskæftige mig med noget, jeg brænder for. Fra barns ben kunne jeg følge min far, Poul Due Jensen, som jo var stifter af Grundfos i sin tid, følge ham at opfinde og udvikle og producere pumper, der kunne flytte vand og skabe en bedre livskvalitet for alverdens borgere. Jeg så, hvordan og hvor tæt min far han arbejder, sparer og udvikler sammen med medarbejderne og sammen med kunderne, ikke mindst, og så fremtidens behov og udfordringer for pumper blive løst. Jeg så innovation og kundefokus udfolde sig fra første paket. Jeg så nye systemer til masseproduktion blive opfundet lige på stedet. Jeg så dansk teknologi bevæge sig ud i den store verden og så nye kulturer og nye opgaver hver eneste dag i mit arbejdsliv. Hvem kan næsten sige det? Og jeg så en spirende pumpevirksomhed vokse, og senere i mit liv har jeg, synes jeg, været i stand til at give et godt bidrag til Grundfos kunne fortsætte væksten til en stor international virksomhed med en milliard omsætning og med ca. 18.000 medarbejdere. Alt sammen både af min fascination og min passion for teknik, godt håndværk og ingeniørkunst. Og jeg blev smittet af denne samme entusiasme, som netop min far havde. Den har varet ved hele mit liv, og den vil også vare ved fremover. Og den næres af noget af det vigtigste i tilværelsen, som dyrkes, forfines og systematiseres netop her på universiteterne. Nysgerrigheden. Nysgerrighed for at forstå og skabe nye sammenhænge, kombinere teori med praktik og øge ens egen og samfundets viden, så nye bjerge kan bestiges for menneskeheden. Det er vores nysgerrighed og vores higen efter svar, der giver os muligheden for at få indsigt og klarsyn til at blive klogere på os selv, på mennesket, på naturen, materialer og skabe nye sammenhænge. Den nysgerrighed kan vi ikke være foruden, og den eksisterende viden skal altid udfordres, og vi skal undre os, så vi finder nye svar. Sådan tænker vi også på Grundfos. Det svar eller produkt, vi skabte i går, duer måske ikke mere i morgen. Det skal være bedre, det skal være mere avanceret, mere brugervenligt og energirigtigt. Det skal være bæredygtigt og mere digitalt. Vi skal udforske nye måder, hvor vores viden og teknologier og systemer kan indgå, så de er mere effektive og funktionelle for kunderne og for verden. Vi skal ikke blot i Grundfos transportere vand fra A til B, eller systemer og applikationer omkring vand. Vi skal også lære at behandle vand. Rense det og genbruge det på en smart og en effektiv måde, der gavner høj som lav, der gavner rig som fattig, i nord, i syd og i øst og i vest. Og det er mig helt virkelig og ærligt en stor ære at modtage den hæder her i dag, som er æres af alumner. Og jeg vil slutte
som jeg appellerer til alle jer, der også er til stede her i dag, om at pirre jeres nysgerrighed og entusiasme. Specielt i en tid, hvor arrogance, selvhøjtidelighed og nationalisme trives. Der opfordrer jeg universiteterne, studerende, lærere og andet personale til at udfordre det bestående i jer selv og i samfundet omkring jer. Det har over de mange år været til gavn og været en stor ære for Grundfos som virksomhed at arbejde tæt sammen med Aarhus Universitet. Og det drejer sig jo primært om forskningsmæssige opgaver og måske også mest tekniske opgaver, men sikkert også andre ting af mere samfundsalmen art. Og det har, lad mig også sige det, som rektor allerede nævnte det, været mig en specielt stor glæde i sin tid at få min ingeniøruddannelse her ved det, man kaldte Aarhus Teknikum i gamle dage, som jo nu også er tilknyttet Aarhus Universitet. Det var en spændende tid. Det var en hård tid, som rektor sagde, men det var en tid, jeg aldrig ville have undværet. Håndens og åndens arbejde er hinandens forudsætninger, og at nogen skal gøre mere end andre. Så kan det være, at man kaldes for en del af eliten med en universitetsuddannelse i lommen. Tja, men at være en del af det er vel ingen ulempe. Det er en forpligtelse. Kræv, at samfundet fortsat satser på forskning, på læring og uddannelse som det vigtigste element i at skabe en bedre verden for menneskeheden. I en verden, hvor I også her på universitetet sammen med os bør gå forrest, så andre inspireres og følger jer. Tak for hæderen i dag, og tusind tak for den store opmærksomhed. Tak skal I have.